ham. Støt ham på tid. Ja. Yeah. Hej. Hej, dig der går ind for fri cannabis. Jeg vil godt sige tak til dig. Jeg vil godt sige tak, fordi du satte dit kryds ved Hamburgpartiet. Det var et godt valg. Og det var ved kommunevalget 2009 i Københavns Kommune. Du satte kryds ved Hamburgpartiet, og det var også i Region Sjælland. Du satte kryds ved Hamburgpartiet. Tak for det. Du får et kys til jul. Nå, jeg vil lige sige om resultaterne følgende ting. I København der fik vi 621 stemmer. Det er ikke særlig godt. Det er 100 mindre end for 4 år siden. Og jeg tolker det som om, ikke fordi at det er mig, der gjorde noget forkert. Det ville jeg jo ikke sidde og sige på åben skærm her, hvis det var. Men jeg tolker det som om, at der er flere partier, der har taget vores sag. Fri has. Nu for eksempel Liberale Alliance. De har jo fri parkering og fri has som deres mærkesager. Men det er også helt i orden, og det er kun godt. Jo flere, der går ind for fri has, jo bedre. I Region Sjælland, der fik vi til gengæld 3.190 stemmer, og det synes jeg er rigtig, rigtig godt. Region Hovedstaden, det er jo hele Nordsjælland og Hovedstadsregionen, inklusiv Bornholm. På Bornholm, der fik jeg 62 stemmer, og det viser mig, at bornholmerne snart er klar til at ryge noget andet end sild. Lovligt. Så tak til Bornholm. Tak derovre. Det var rigtig fedt, at I støttede Hamburgpartiet. Så vil jeg godt sige tak til en masse medier, fordi at de lavede en masse artikler om os. Jeg vil godt sige tak til BT, hvor de lavede sådan en fin artikel om, hvad vi havde brugt vores valgpenge til. Hvor overskriften var, at alle valgpengene var brugt til has, og så længere nede i artiklen kunne man læse, at det var kun lidt af, vi havde brugt. Ikke? Nå, men jeg vil godt sige tak til dem så, og så vil jeg godt sige tak til Metro Express for en flot artikel dagen efter valget. Og så vil jeg også gerne sige tak til Ekstrabladet. Og jeg ved godt, at folk kalder den Ekstrabladet og sådan noget, men jeg synes, det er en okay avis, fordi jeg synes, de har støttet meget, meget. Og jeg synes, Ekstrabladet har støttet fri has-sagen rigtig meget. Så, men nu synes jeg vil ryge en joint. Om de så er købt for valgpenge, det må du så regne ud. Men, og det vil jeg gøre. Jeg vil ryge en joint på dig, der har stemt på mig. Er der ikke lidt, eller? Det ser sådan ud. Så vil jeg lige sige, jeg sidder med... Vi har jo... Stemt på Frank. Og det gør jeg, det er ikke fordi jeg er socialdemokrati, eller socialdemokrat, fordi det er jeg langt fra. Men det er fordi jeg har sendt et brev til Frank Jensen, hvor jeg spørger ham, hvad nu hvis du bliver overborgmester, og det gør jeg inden valget? Går du så ind for fri has og coffee shops? Og det sagde han, ja det gør han. Han sagde til mig, at han er ikke lige så fanatisk hampeforkæmper som mig. Men altså han er med på ideen, hvis det kan afhjælpe nogle ting omkring det der bandekrig, hvor der er meget blod i gaden lige pt, fordi folk skyder hinanden på grund af hasmarkedet. Og det er han med på, hvis det kan afhjælpe det. Åh, skønt at ryge. Skønt at ryge og sidde i den by, som jeg engang blev borgmester for. For jeg håber faktisk lidt en dag, at Hampe-partiet bliver så stort, så jeg kan blive overborgmester inde. Hampe-borgmester. Må jeg lige spørge om noget, Tuxen? Ja, spørg bare løs. Du står der, og så ser du, hører du, der kommer en bil, men jeg er ikke, mand. Undskyld. Men du hører en bil komme, og så gemmer du den ned, fordi du er bange. Men det er fordi, jeg has er ulovligt. Altså det er, hvis der er politi. Jeg gider da ikke blive stoppet af mit post. Nej, selvfølgelig. Og det er jo derfor, jeg har lavet Hampe-partiet. Lige præcis. Er det ikke? Fordi jeg synes, det er skide irriterende, når jeg ikke må sidde og nyde en joint. Nu når jeg har fået så mange stemmer, at jeg ikke bare kan sidde og sige, okay, jeg nyder en joint. Hvorfor synes du, man skal have lov at en joint? Fordi, du har nogle gode mening. Fordi jeg personligt kan ikke lide alkohol, for eksempel, vel? Jeg kan heller ikke lide, jeg kan ikke lide narkotika. Der er mange ting, jeg ikke kan lide. Jeg kan godt lide pot og has og skunk. Jeg synes, det er dejligt at ryge. Eller drikke potchai og sådan noget. Og jeg kan ikke så godt lide de andre ting. Og jeg vil egentlig gerne have lov til at nyde has. Pot. Nu er det pot, jeg ryger nu. Jeg skal også sige, at jeg ryger egentlig mest pot. Jeg ryger mest dansk pot, fordi jeg er med til at støtte den danske industri og de danske dyrker. Og på den måde undgår jeg også, at der er alle mulige led, kriminelle led, der er indblandet i det. Og nu siger jeg kriminelle nu, de er jo kriminelle nu, pt, fordi det er sådan en åndsmæg lov. Men i det øjeblik, at cannabis bliver frit, så vil de jo ikke være kriminelle mere. Så vil det være ligesom sådan en, der importerer vin eller sådan et eller andet. Han er jo heller ikke kriminel, vel? Altså, du går ikke hen til vinhandleren og siger, at han er kriminel. Altså, det er jo det samme, ikke? Synes jeg. En cannabisforhandler og en vinhandler, det er for mig det samme, altså.
Hvad synes du om potten, du ryger? Jeg foretrækker cannabisforhandlerens produkter. Den er okay, det er dansk dyrket. Det er noget, nogle af mine kammerater har dyrket. Guerilladyrket, det er noget, de har dyrket. Nej, den dyrket i vindueskarmen. Er det her dyrket i vindueskarmen? Ja. Det smager dejligt. Skal du ryge, kameramand? Vil du så lige holde kamera, mens jeg ryger? Det er desværre ikke 100% tørt. Det er mig, der har stået for at dyrke det her skidt. Og jeg har givet det til min rigtig gode ven, Claus 3000, fordi jeg kender ikke et eneste menneske, som der har fortjent det meget mere. Det er ham, vi ser her. Tak for det.